Nogle komponister klager, det er svært at finde på. Det er svært at bytte om på tonerne, der er så få. Alt hvad der kan komponeres, det er allerede gjort. Deres lider, deres stræben, synes de nytter ikke stort. Men det er klart som plik, hvad de skal gøre ved det. De skal lære deres toners ABC. C, D, E, F, G, H, C, der er ikke noget svært at se ved det. Det er ganske lige til. Det er tonernes ABC. Det bliver meget lettere af, at man skal til at se og tage det høje C. Eller se det høje tag. Det bliver man kun fornøjet af. Tonerne de giver sig selv, og bare man ved, når hvor man skal tage dem fra. Der er ikke spor svært og vanskeligt ved det, man skal bare tage fra en ende af. C, D, E, F, G, H, C, der er ikke noget svært at se ved det. Det er ganske lige til. Det er tonernes ABC. De skulle nu da ikke være så svært at få en slager komponeret. For husk at alle tonerne de ligger jo og flyder på klaveret. Men de må ikke hamre sådan med klaviatur, det bliver ramponeret. For der nu bliver vi ikke spor mere, nærmest mindre imponeret. Nu har vi taget deres tid og håber ikke vi har dem generet. Vi slutter med at synge her, for nu er sangen nemlig afleveret.